Blondie! Jeg har lige en høne at plukke med dig. Hold den der. Hvad er der nu galt, Cookie? Du har proppet min madvogn til bristepunktet med alskens skøjemøg. Se lige en gang her. Kanel, oregano, koriander. Hvad i hele den fedtspækkede snavn af koriander? Og hvad er det her? Det kaldes salat. Salat? Salat? Det er en grøntsag, Cookie. Mændene skal have dækket de fire fødevaregrupper. Jeg har de fire fødevaregrupper. Bønner, bacon, whisky og spæk. Okay, cowboy. Pak dit grej og kør om.